I dag der tager vi landsholdssvømmerne ud på noget udstyr, som de ikke har prøvet før. Og der er jeg rigtig spændt på at se, hvordan de håndterer at være i det ukendte og også det lidt farlige. Hovedformålet med campen her, det er jo, at vores nye Respekt for Vand-ambassadører, landsholdssvømmerne, jamen de skal ud og udvikle deres vandkompetencer ude i Vesterhavet, ude i åbent hav. Jeg tror, det vi kan lære af livredderne er deres mundre seriøsitet omkring det at være ved vandet og ved stranden. Vandet er en foranderlig størrelse. Det kan både være din allerbedste ven, men også din værste fjende. Der kan opstå situationer i vandet, som du kan være uforberedt på, og der er det vigtigt at have en bevidsthed omkring, hvad det er, du kan gøre. Det, man kan lære, det er, at hvad skal man sige, at det handler ikke kun om teknik og så videre, som det jo gør for os, men det handler også virkelig om at orientere sig og lære forholdene at kende. Vi kan lære noget af hinanden. Som livredder, jamen, der er vi eksperter på at være ude ved åbent vand, at være i bølger og være i strøm. Og svømmerne, de er jo eksperter på at være hurtige i vand og er virkelig eksperter i bassinet. Så på den måde så er det et spændende møde. Selvom jeg har det godt med vand, skal jeg alligevel tage mig af eller lige tænke den ekstra gang over, at nu ændrer vejret sig faktisk drastisk, så nu skal jeg blive ops på nogle andre ting, end jeg er vant til normalt. Vi er et land, der er omgivet af hav, og jeg har selv rigtig mange gode minder fra stranden med min familie. Så jo flere, der kan få respekt for vand og gennem det få glæde ved at være på stranden eller tage i svømmehallen, jo bedre